Au. Jeg skubber en lige sidste gang. Så skubber du mig sådan langt væk. Jeg vil redde hende fra drukne døden. Okay. Hvad laver du, skat? Optager du? Hej! Bianca og Marie. Hvordan her? Au! Hvad laver du? Du kaster skævt. Kaster, okay. Skal jeg lige kaste dig? Double way. Wow. Hej. Hun er i gang med at udprinte og efterbehandle. Ja. Hun er i gang med at udprinte og efterbehandle. Men sådan går det jo nogle gange. Det er ikke det på mig. Ved du ikke det? Kunne du ikke det, Anne-Mette? Så laver vi lige sådan en turbospin. Det er simpelthen strømafbrud, så det er bare det bedste i verden. Ej, det er helt run tussle. I'm getting totally around crazy. Run tussle. Det ender med, at vi kører de her fødder af den. Altså den her, de der... Jeg synes, jeg får lidt mere slag, når jeg kommer over i din ende. Og I sætter her sådan en onde blikke. Stop med det der. Hvad fanden er det der egentlig? De der blå nogen? Opslagstavler eller? Vi gør os klar til... Så hårdt skal du heller ikke tage den der. Jeg vil sige, at jeg stopper, for jeg ikke ryger ind i bordet. Okay, jeg pauser den lige. Her er vi i gang igen. Bianca, er du klar? Hold den. Ej, det er vi. Jeg optager dig bare i din trøje. Blomster. Din navle. Og så blev det bare lige løs. Der er din navle. Min navle? Og her skal det stikkes. Nej, her. Det er fedt. Lad være med det. Mahai. Mahai. Se, hvor mange sofier vi kan vælge. Der er måling på et meget niveau. Okay, er I klar? Ja. Jeg skal æde mig med helvede til nu. Æd mig. Wow. Vi styrter ned. Wow. Hvordan kan man styrte, når man er på jorden? Au. Det kunne jeg ikke. Ej, det var fedt, hvis jeg bare lige havde sådan en drønte. Tak. Nej, det kunne jeg ikke. Nå. Tæp, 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 tæp. Au, au. Ej, det går til farbar. Ej, det er